Forberedelserne til mindegudstjenesten for prins Richard, der døde mandag 13. marts, er i fuld gang i Bad Berleburg i Tyskland. Her på slottet i Berleburg har prinsesse Benedikte og hendes børn Natalie, Alexandra og Gustav været samlet til et sidste familiemøde inden bisættelsen i Evangelischer Stadtkirche bare 5 minutters gang herfra. Prinsesse Benedikte har allerede været i kirken sammen med sine børn for at være med til at lægge blomster og kranse ordentligt til rette. Det ventes, at 400 gæster vil være med til tirsdag kl. 14.00 at tage en smuk afsked med prins Richard i Evangelischer Stadtkirche i Bad Berleburg. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.